Hej Conny og Søren. I har været nogle rigtig gode lærere, I har været søde, og I har hjulpet os gennem meget. Kommer til at savne jer. Hej, I har været de bedste lærere, og ja, kommer til at savne jer. Hej Conny og Søren. Jeg elsker jer, og jeg håber, I får det rigtig godt i min klasse. Hej Conny og Søren. Jeg kommer til at savne jer rigtig meget, og I har været de bedste lærere nogensinde har. Hej Conny og Søren. Håber I får en god fremtid. Hej Conny og Søren. Altså jeg har kun været her 2 år eller sådan noget, men det har været helt vildt gode 2 år, og jeg er rigtig glad for, at jeg har haft jer. Og jeg håber, I får det godt med den nye klassiske undervisning. Hej. Hej Conny og Søren. Jeg har godt nok, jeg tror jeg har haft jer i cirka et halvt år, og I tager mig rigtig godt ind i klassen, og hjælper mig med at komme i klassen med det, så tak. Hej Conny og Søren. Jeg har også kun gået i 2 år, men jeg synes, I har været rigtig gode til at tage imod mig. Og ja, jeg kommer også til at savne. Hej Conny og Søren. I har været 2 gode lærere, og jeg har haft jer lige siden første og anden og tredje, tror jeg nok. Hej Conny og Søren. I har været nogle rigtig gode lærere igennem årene, og ja, jeg synes, jeg har været gode til at få klassen til at fungere sammen og undervise os rigtig godt. Jeg håber, I får det godt i jeres nye klasse. Hej Søren og Conny. Jeg er super glad for, at vi har haft jer alle de her år, og I har virkelig gjort en forskel i mit liv. Hej Søren og Conny. Det har været rigtig dejligt at have jer. I nogle super gode lærere, og det skal I bare blive. Hej Søren og Conny. I har været nogle rigtig gode lærere. Måske ikke så meget Søren, men hej hej. I har været nogle gode lærere. Jeg har været rigtig god til at hjælpe de nye elever, der er kommet ind, og gøre det til en god skole at gå på. Hej Conny og Søren. Jeg vil bare sige tak for alt det, I har gjort, og I har været med til at holde humøret højt i vores klasse. Hej Conny og Søren. I har gjort de fag, I har undervist sjovere. I har været nogle gode lærere, I har lært os en masse ting, og det var godt at lære at kende. Vi kommer til at savne jer!